Når vikingetidens håndværk møder moderne mennesker, så opstår der, som vi kan høre her i baggrunden, ofte sød musik. I dag er vi taget op for at besøge Lars Mørk. Han bor på Mors, hvor han har sin smedje, hvor han laver rekonstruktioner af datidens værktøj. Jeg samtidig er stået over på Nationalmuseet og tænkt, kunne du ikke lige lukke op, og så lige vende den? Altså, kunne du ikke lige, så vi lige kunne få den at se på den anden side også, eller få at se, hvordan den egentlig er lavet, altså om der er svejst dækstål i, og om den er foldet, hvor mange dele den er lavet af. Alt det der, som vi ikke får ret meget at se, når vi bare kigger på den der meters afstand der. Øksen fra vandet, nu der ligger den kopi, jeg har lavet, og så her er råmaterialet. Altså det er simpelthen bare et stort stykke jern, som jeg hugger et stykke af, og så begynder lige så stille. Og du var jo så heldig, at den faktisk jo er fundet ikke særlig langt herfra, hvor du bor. Ja, den er sådan rimelig lokal. Godt nok fra den anden side af fjorden, men det skal vi ikke reklamere med. Så vandet over i Thy? Vandet i Thy, ja. Er den fundet? Den er fundet med detektor i forbindelse med en vikingelandsby eller vikingeboplads af en eller anden størrelse. Jeg er jo faktisk lidt overrasket over, hvor velbevaret den i virkeligheden er. Altså, den er jo fantastisk. Ja, den er utrolig flot, ikke? Altså, man kan jo tydeligt se, at det er koderet, og det er koderet kraftigt rundt omkring. Også dybt nogle steder. Men den er jo stadigvæk meget massiv. Altså, det er regulær jern. Altså, ja. Hvis man måtte, kunne man slibe den op og skæfte den og bruge den. Altså, værre er det i virkeligheden ikke. Hvis vikingerne kunne lave det her, så må vi sgu bare igen tage hatten af for de gamle. De kunne altså noget kun med hænderne.